Torsdag morgen tog en gruppe fra 3F Silkeborg bussen til Aalborg, hvor politikerne i Kommunernes Landsforening skulle holde topmøde. Det var vigtigt for de 8 3F'ere at demonstrere mod regeringens omprioriteringsbidrag, som 3F ser som en yderligere forringelse af serviceniveauet i den offentlige sektor. Tre F'erne var en del af en gruppe på 24 personer fra Fagligt Fællesskab i Silkeborg. Ved indgangen til Aalborg Kongres- og Kulturcenter delte de poser med tørre citroner ud til politikerne for at markere utilfredsheden. Nej, det tror jeg simpelthen ikke engang selv. I løbet af foråret vil Faglige Fællesskab lave en række events i forbindelse med Silkeborg Kommunes budgetlægning. Ja.